Så, nu optager vi. Det så er en dårligere kvalitet. Så kommer vi med mere og flere billeder i sekundet. Vi bliver nødt til at stoppe. For ellers, det var alt for farligt for os. Det her er morgen, vi mangler bare broren også sammen. Ja. Vi skal have nogle flere helte. Vi skal prøve at springe den her kasse i luften. Ja. Nej, den der. Mælkekarton. Mælkekarton. Den der. Ja, mælkekartongen. Ja, så rører strøm. Jeg har ikke særlig mange hæk. Ja. Optager vi. Ja. Jeg ser mig selv. Nej. Ja, og du må ikke komme ind for mig. Hold med dig. Masser af bakterier. Ja. Nå, du holder med hende. Du holder med hende. Det er som brandhane. Du holder med hende. Ja. Hvad vil du? Kom nu. Prøv nu at se. Lille heksehyl. Farligt. Vi åbner den. Farlige sager. Åbner den. Optager. Alec flyder op til månen. Ja. Nu vil han så hælde krudtet ud. Hey, Alec, og så tag et halvsyl hertil. Lad os så bare fyre det her